Velkommen til denne syvende lektion i Mabel. I denne her lektion, der skal vi se på noget statistik. Vi skal se på en uafhængighedstest. Vi skal se, hvordan vi formulerer nulhypotesen, og vi skal se, hvordan vi beregner de forventede værdier, når vi har at gøre med to uafhængige variable. Og slutligt, så skal vi prøve at teste vores nulhypotese. I den her opgave, der skal vi bruge en kommando fra gympakken, så vi starter med at hente den ind with gym. Så har vi altså gympakken inde, og den kommando, vi skal bruge senere, det er den, der hedder key kvadrat gof test. Chi-square, goodness og fit test. Men inden vi kommer så langt, så skal vi først formulere en nulhypotese. Og nulhypotesen, den ligger tæt op ad opgaveteksten. Forskeren vil undersøge, om en persons efterlønsalder er uafhængig af, om personen lever sammen med en partner eller ej. Nulhypotesen, den må derfor være, at en persons efterlønsalder er uafhængig af, om en person lever sammen med en partner. Så det formulerer vi lige. En persons efterlønsalder er uafhængig af, om personen lever sammen med en partner. Ja, og nu skal vi så opstille en tabel med de forventede værdier under den forudsætning, at nulhypotesen er sand. Hvis ikke vi ved, hvilken hypotese vi skal opstille de forventede værdier ud fra, så har vi meget svært ved at have nogen forventning overhovedet. Så uafhængigt af, hvordan opgaven må være formuleret, så det er altid det, der er forudsætningen for de forventede værdier, nemlig det, at nulhypotesen er sand. Og vi skal opstille en tabel, så vi går op og siger indsæt, og så skal vi finde tabel, table, ja. Og det, vi skal være opmærksom på, det er, at for at beregne de forventede værdier, så skal vi kende totalerne, både for efterlønsalder og for, om man lever sammen med en partner. Så derfor så skal vi altså have en 4x4 matrix, for der skal være plads til en total række og en total kolonne. Så sådan en indsætter vi, og så begynder vi at udfylde noget tekst. Ja, lever sammen med en partner. Og hernede der har vi så nej, lever ikke sammen med en partner. Og heroppe, der har vi så efterlønsalder 60 år. Og så har vi efterlønsalder 61-65 år. Og så har vi til slut de to totalkolonner. Og lad os lige se totalen. Ja. Og vi starter med at beregne totalkolonnerne. For at beregne totalkolonnen, så skal vi så tage de to 28 og 62 og lægge sammen. Og det giver 28 plus 62. Så kan vi lige højreklikke her og sige Evaluate and Display Inline. Og det samme skal vi gøre alle de andre steder. Her er det så 73 plus 90. Evaluate and Display Inline. Det er altså de to tal lagt sammen. Så skal vi så tage kolonnerne. Så det første er det 28 plus 73. Og så er det 62 plus 90. Og det totale antal hernede, det kan vi så lige lave et tjek på. Det kunne så være 90 plus 163. Og det bliver så 253. Og det stemmer så med de 253 personer, som har været med i undersøgelsen. Bare et lille tjek på, at vi har regnet rigtigt.
Nu skal vi så beregne de forventede værdier, og det gør man ved at gange totalen for rækken og kolonnen og dividere med det totale antal. Så vi siger 101 gange 90 divideret med 253. Jeg sætter lige et punktum, for på den måde, når jeg så siger evaluate and display inline, så får jeg det så som et decimaltal. Og det er meget mere nyttigt her end en brøk. Her der skal vi så tage rækken 90 gange kolonnen 152 divideret med det totale antal. Lille punktum. Udregn hvad det giver. Og herover der har vi så 163 gange 101 divideret med 253. Lille punktum. Og herover der har vi så 163 gange 152 divideret med 253. Og sådan, nu har vi så udregnet de forventede værdier alle steder. Og ved lige at kigge op på de observerede værdier, så kan vi så se, at det virker som om, at der er væsentligt færre i den her kategori her, observeret end forventet. Og det forventede er jo som sagt det her med, at der er tale om uafhængighed mellem de to variabler. Så her får vi et lille hint om, at de to variabler måske ikke er helt så uafhængige, som nulhypotesen antyder. Men det kan vi jo regne ud nu. Vi skal nu hernede og afgøre, om vi på et 5% signifikansniveau kan forkaste nulhypotesen. Og til det, der har vi brug for en kommando heroppe fra, nemlig den her kommando ki kvadrat. Så den tager vi lige ned her, kopierer den, sætter den ind, husk i math mode. Men hvordan virker den her? Jo, det er sådan, at når man skal bruge denne her kommando, og man ikke lige ved, hvordan den virker, så kan man gå op i hjælp. Hvis man har sat cursoren inde midt i kommandoen her, så kommer den op her, hjælp. Og så kan man så klikke, og så får man sådan en lille hjælpeark frem. Og der kan vi så se hernede, at man skal indtaste de observerede værdier i en matrix, og så kan man så køre sin test. Og det gør vi så. Vores observerede værdier her, de skal indtastes, og det er en 2x2 matrix. Så det skal vi indsætte her. Parentes, og så en matrix 2x2 indsætter vi, og så skal vi så indtaste værdierne. Og det er så 28, tab, 62, tab, 73, og slutligt 90. Og så kører vi så vores Ki-Janen-test, og vi kan så se her, at p-værdien den er mindre end 0,05, og vi må derfor forkaste nulhypotesen. Vi forkaster nulhypotesen, da p er mindre end 0,05. Det vil altså sige, at man kan altså ikke sige, at det, om man lever sammen med en partner eller ej, er uafhængig i dag af hvilken alder man har, når man går på efterløn. Men det var alt om IME på lektion 7.